Hej. Jeg vil gerne bevise, at højderne i en trekant skærer hinanden i det samme punkt. Dette vil jeg gøre ved at først indtegne en trekant, der hedder A, B, C, med en tilhørende højde HA. Herefter vil jeg indtegne en linje, der skal gå igennem A, og som skal være parallel med BC. Den linje er indtegnet her. Det samme gør sig gældende for linjen, der går igennem B, som skal være parallel med AC, og linjen, der går igennem C, der skal være parallel med AB. Her har vi så fået indtegnet en trekant udenom trekantet ABC, som vi kalder for A1, B1 og C1. I denne trekant ses det, at der er et parallelogram her A, B, C, B1. Altså at AB er parallelt med linjestykket B1, C1, og samtidig at AB1 er parallelt med linjestykket BC. Altså som sagt, AB1 er lige med BC. AB1 er lige med BC. Samtidig så ser vi også et parallelogram i firkanten AC1, BC. Altså er AC1 parallelt med BC. Det vil sige, at hvis både AB1 er lige med BC og AC1 er lige med BC, betyder dette altså, at AB1 er lige med AC1. Altså må punkt A være midtpunktet for linjestykket B1, C1. Og da det også er højden i trekant ABC, må det derfor gælde, at punkt A også er midtnormalen i trekant A1, B1, C1. Og det kan foretages for alle de andre punkter også, hvor vi vil få det samme resultat. Og da vi ved, at midtnormalerne i en trekant altid vil skære hinanden i det samme punkt, kan det derfor bevises, at højderne også skærer hinanden i det samme punkt. Det punkt, som der er indtegnet her, hvor højderne for trekant ABC er indtegnet, og midtnormalerne for trekant A1, B1, C1. Lige der.